Velkommen til Mejlands Stauder. I dag har jeg valgt at tage telefonen med rundt og vise nogle af de ting, som netop nu er aktuelle med blomstknop. De kommer til at gå stærkt, fordi der er faktisk en masse, jeg gerne vil vise jer. Så hæng godt på. Trillium grandiflorum. Ugens tilbud. Anemona sylvestris. Almindelig brunner makrofyller. Convallaria Bordeaux. Lygnis alpina. Antenaria rubra. Miletis. Penstemon. Huskers red. Delictum aquifolium i knop. Flotte geum karlskær, blomst og knop. Hvide silkepioner, Duchesse de Noir i knop. Enkeltblomstrende silkepion, nymfe også i knop. Så har vi en Cavelia Delevei alba. Og så har vi begyndende blomstring og knopsætning i Alstroemeria Little Miss Christina. Så har vi nogle flotte Heutunia Camelon. Vi har også nogle nye sæt klar i højsæder. Her er det Chocolate Ruffles i 1 liters. Og lidt længere hen der har vi også en ny sort med det fantastiske navn Little Cutie Sugar Berry. Saxifraga Illes Variety i blomst og knop. Og så har vi nogle Tirella Spring Symphony, som er begyndt at blomstre og blive ved med at sætte knopper. Og så denne nye Geum Mai Tai, den fantastiske farver, også med blomster og knopper. Arumbus Dioica Horatio med knopsætning. Hesperis matronalis i knop og blomst. Farvevisende knopper i Tennessetum. Her er det sorten Laurin. Både Geranium Ferum og Geranium Ferum Samobor står netop i blomst og knop lige nu. Også Geranium Ferum Alex Pink står i blomst. Kraftige løvstykke i 1 liters. Vi har fortsat fine Phlox Douglasii. Her er det White Admiral. Levesia lidt blomst. Så er det Geum Rivale. Trollius Pomilius. Lygnis Flos Cuculi. Og glem ikke horsterne, som er exceptionelt flotte i år. Og til de hurtige har vi stadigvæk nogle få Dicentra Burning Heart tilbage. Også i blomstknop. Doronicum Little Leo. Blomst. Stadig med masser af nye knopper. Codeopoxis Fairy Tales. Det var så dagens tur rundt i planteskolen. Jeg håber, I har fået noget ud af turen, og jeg håber, vi ses en anden gang.